Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kat Emil. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Per er en meget særlig mand. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kat Emil. Han hjælper sine venner og alle dem han kender. Postmand Per er en meget hjælpsom mand. Han kører i sin bil med sin kat Emil. Han mødes med et smil, hvor end han kommer. Måske er der brev til dig, han banker på og ringer på. Ja, brevet er på vej. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kat Emil. Per er post på landet, men han kan så meget andet. Postmand Per er en meget flittig mand. Postmand Per er en meget elsket mand. Postmand Per er en meget herlig mand. Vinteren var hård i Grønnedal, og det havde sneet voldsomt om natten. Postmand Per var som sædvanligt kørt ud på sin rute. Han måtte køre meget forsigtigt, for vejen var glat. Louis var også ude med sin købmandsbil. Goddag, piger. Det er koldt i dag, var. Godmorgen, Louis. Hvordan går det? Ja, jeg er bange for, at jeg ikke kan komme frem til bedste drejer med varer. Så kan jeg da tage varerne med sammen med brevene. Fint. Jeg har dem lige her i kassen. Så kan hun godt klare sig et par dage. Tak skal du have, Pia. Og kør forsigtigt, ikke? Det skal jeg nok, sagde Pia. Og i lige måde, Louis. Pers bil kurrede og gled afsted på den glatte vej op til bedste drejers hus. Men frem kom han da. Hun blev meget glad for at se Per. Især da hun opdagede, at han også havde købmandsvarer med til hende. Godmorgen. Jeg kommer med lidt af hvert i dag. Godmorgen, Per. Hvor ser du godt ud. Og der er endda brev fra min datter i London. Men nu kan jeg ikke finde mine læsebriller nogen steder. Du kunne vel ikke læse brevet højt for mig, Per? Det ville være så dejligt. Selvfølgelig. Lad mig nu se. Der står: Kære mor, blot et par ord for at fortælle dig. Tal lidt højere, Per. Jeg kan dårligt høre dig. For at fortælle dig, at vi alle sammen kommer til Grønnedal på din fødselsdag. Jimmy er begyndt på skolen, og vi har købt en ny bil. Alle her har det godt. Håber også du er rask og glad. Kærlig hilsen, Sally og familie. Det var gode nyheder. Tak skal du have, Per. Vil du ikke have en kop te? Jo tak, det lyder da herligt. Det er godt med en kop te i den kugle. Men nu må jeg videre, før det begynder at sne igen. Farvel, farvel. Og tak for te. Farvel, Per. Og kør forsigtigt.
Næste stop var Teddy Gorms værksted. Godmorgen, Teddy. Kan du holde varmen i dag? Godmorgen, Per. Ja, her skal han varm nok. Det er ellers koldt udenfor. Men det er en god ovn, du har her. Sådan en kunne jeg godt bruge ude i bilen. Det er skønt. Her er et brev fra et varmt sted. Australien. Så må det være fra Albert. Det er længe siden, vi har hørt fra ham. Hvilket minder mig om. Jeg fandt hans gamle skøjter her til morgen. Jeg tror simpelthen, det er lige din størrelse, Per. Har du lyst til at prøve dem? Jeg har hørt, at søen er frosset til. Tja, jeg ved snart ikke. Det kunne være meget sjovt. Tror du, isen er sikker? Det er længe siden, jeg har været ude og stå på skøjter. Er der nogen, der har prøvet isen? Det har frøken Hubert. Tag du dem bare. Måske kan du få brug for dem. Jeg skal ikke bruge dem. Jeg har mine egne. Så siger jeg tak. Og farvel igen. Og så lagde Per skøjterne ud i bilen og kørte videre. Vinden blæste sneen sammen i store driver. Pludselig var vejen spærret af sne, og Per måtte stoppe. Hvordan skulle han nu få resten af brevene ud? Der var nogen ude at skøjte på søen. Det var Martin Mikkelbo. Man kunne da altid prøve, ikke Emil? Så kan jeg skyde genvej over isen. Kom bare, Per. Isen er skøn. Du bliver her, Emil, og passer på bilen, ikke? Så tager jeg lige de her skøjter på. Sådan, de passer perfekt. Jeg er snart tilbage, Emil. Så starter vi. Hej, Per. Det så flot ud. Tak, Benny. Har du nogensinde hørt om skøjtepost? Tak for det. Og god skøjtetur. Martin Mikkelbo løb stadig på søen. Han blev ikke så lidt forbavset, da Per stoppede op og gav ham et brev. Dorte Thomsen var også ude og øve sig på isen. Det så nemt ud, synes Per. Goddag, Per. At du behøver da ikke bøje dig så dybt for mig. Jeg kommer såmænd bare med et brev. Her. Se, der er Emil. Ja, han er da vist kommet på glatis. Ups. Så Emil, nu tror jeg, vi har skøjtet nok for i dag. Vi må hellere tage bilen tilbage. Men det er jo nok en god idé at tage skøjterne af først. Sådan, så kører vi, Emil. Næste stop var skolen. Men der så meget tomt ud.
Der var faktisk slet ingen børn i skole i dag. De var alle sammen snedet inde og var blevet hjemme. Der var kun en snemand. Per havde en konvolut i lommen. Han skrev til herr Snemand, Grønnedal skole, og så stak han brevet ind under snemandens arm. I det samme kom frøken Hubert og Teddy Gorm ud. Goddag, Per. Du har vel ikke set min cykel? Jeg er bange for, at sneen har begravet den. Jeg er nødt til at finde den. Prøv at grave der, Teddy. Prøv der. Ja, eller der. Eller, ja, jeg ved snart ikke. Da. Hvor var det dog, jeg stillede den? Mærkeligt. Hør, hvorfor står lågen åben? Nå, hvor kom jeg fra? Hør, min gode snemand, du har vel ikke set min cykel? Nå, ikke? Nej, du har vel heller ikke forstand på cykler. Har du fundet den, Teddy? Nej, det kan jeg ikke prale af. Kom lige. Jeg tror, jeg har fundet den. Det er da ikke min cykel, Per. Det er jo bare en gammel kedel. Og den kan jeg da ikke køre på. Næh. Nå, men måske er den der alligevel nedenunder. Du har ret, Per. Der er den jo. Værsgo, frøken Hubert. Og kør nu forsigtigt. Der er ret glat på vejen. Ja. Jeg kan lige nå at komme til prøve. Det var godt. God fornøjelse. Tak, Per. Og tak for hjælpen. Farvel. Intet kan stoppe den kvinde. Vi ses i kirken på søndag. Nu kommer jeg, Emil. Og så kører vi to hjem i varmen. Op med humøret, Emil. Sneen kan jo ikke blive liggende for evigt. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kat Emil. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Per er en meget særlig mand. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kat Emil.